Hej, mit navn er Lisa Kjær Gjessing, og jeg er paralympisk atlet. Jeg har arbejdet sammen med JVR Consult igennem de seneste cirka 3 år, og det har jeg været utrolig glad for. JVR hjælper mig med de ting, som jeg selv har det rigtig svært med, og det er at få en hjemmeside op at stå, og med at få sponsorer, og at løfte hele den kommercielle del af at være atlet. Fordi det kræver meget mere end at bare stå på træningsgulvet og løfte nogle vægte, for at få det hele til at køre, for at få hverdagen til at hænge sammen. Og det har JVR virkelig hjulpet mig med, og de har højnet hele den især kommercielle del af mit virke